Digitaliseringen er ved at redefinere kundeforhold, måden hvorpå de ansatte arbejder og hvordan firmaer anvender interne og eksterne servicekapaciteter. Kunder forventer, at firmaer bliver ved med at forbedre deres serviceniveau. De vil have deres spørgsmål besvaret og problemer løst på en tidsvenlig, imødekommende og effektiv måde. For at imødekomme denne udfordring har vi skabt en helt ny self-service-portal. Portalen er værktøjet, der hjælper dig med at reducere omkostninger og tid i forbindelse med problemløsning for dine kunder. Servicekataloget giver kunderne en enkel brugervenlig grænseflade, hvor de kan anmode om service fra din forretning. Dette gør bestilling af varer og ydelser mere effektiv, og med vidensbasen har det aldrig været nemmere at finde alle de rigtige svar samlet på ét sted. Self-service er den eneste langtidsholdbare løsning til at imødekomme kundernes forventninger om en fremragende serviceoplevelse. Vores mobile interface tillader fleksibilitet, hvor alting er inden for din rækkevidde, således at du nemt kan svare på alle dine kunders efterspørgsler. Vores Facebook- og Skype-integration tillader dig at transformere beskeder til opgaver, således at dit serviceteam kan besvare kunderne på deres foretrukne sociale medie. Nilix har et stærkt fokus på at genopfinde service management til den digitale alder. Vi hjælper organisationer med at kommunikere med deres kunder, uanset hvilken servicekanal der anvendes. Vi hjælper firmaer med at skabe relationer, der er personlige og produktive. Nilix håndterer relationer i den digitale alder.